Hej. Og velkommen til MC-eventyr. Jeg sidder lige under den nye Lillebæltsbro, under et dejligt solskin også. Og det er jo helt perfekt til at vise den næste dims, som vi har erhvervet her i MC-eventyr. Goal Zero hedder den. Og I kender jo nok det der problem med, når man er ude på tur, at så skal man bruge noget strøm. Mange af jer har nok sat sådan en 12-volts adapter på motorcyklen, så I kan trække noget strøm til GPS eller telefonen, man nu har. Men når man så har slået lejren op, så har man lige pludselig ikke lige motorcyklen inden for rækkevidde måske, men man har alligevel brug for strøm. Derfor så har vi anskaffet sådan en her, og det er Goal Zero Nomad 7. Og Nomad 7, det er et solpanel. Og det fungerer simpelthen ved, at man lige lukker den op, og så er der to solpaneler her, som kan modtage sollyset, og på den måde lade dimser op. Og den måde, det fungerer på, det er, at inden i æsken her, der finder man nogle forskellige dele, som man kan bruge til at lade sin dimser op med. Der er en 12-volt adapter, som man kan bruge til at lade sin GPS op, for eksempel, hvis man nu har sådan en 12-volts lader til den. Så er der et USB-kabel, og det kan man bruge, hvis man nu for eksempel har sådan en GoPro-kamera her og vil lade det op. Så kan man så slutte det til, og haps, så kan man altså få noget strøm. Udover det, så er der en lille batteriboks med, og batteriboksen, den holder 4 AA-batterier. Man kan også sætte en adapter i, så kan den tage 4 AAA-batterier. Og det man gør, det er, at man simpelthen bare slutter den her lille Guide 10 batteripack her til solcellerne. Og så kan man ellers bare lukke igen. Og så åbner man sådan set bare sit solcelleranlæg, og så går den i gang med at producere strøm til batteripakken. Det tager mellem 2 og 4 timer at lade det op, og så er man altså klar til at lade sit kamera op, eller en iPhone, eller hvad man nu har. Man kan også lade direkte fra solpanelerne til f.eks. sådan et GoPro-kamera her. Det fungerer også rigtig fint. Hvis man skal lade større ting op, såsom de kameraer, vi bruger f.eks., så skal man nok lade batteripakken op, og så lade via den. Man er selvfølgelig ikke nødsaget til at bruge de batterier, der med, hvis man nu løber tør, så kan man lige have nogle ekstra AA-batterier med. Det skal bare være nikkel-metalhydrid, så kan man bruge dem. Så smider man dem i, og så kan man lade dem op. Og den her lille boks, den er altså ret fed, fordi at der er simpelthen USB-indgang på den, som man så slutter til her, og så kan man så lade kameraet op der, eller sin iPhone, eller hvad man nu har. Og den har også en lille lommelygte hernede i bunden. Og det gør så, at man kan finde sine ting i teltet, når det nu er blevet mørkt. Det er ret genialt. Der er også en lille snor i her, så kan man lige hænge den op i teltet for eksempel, eller et eller andet sted, hvor den skal være fri for jorden, så den ikke bliver fugtig. Det her solpanel har også nogle små lykker om her, og det gør så, at man kan hænge den op eller stille den på alle mulige forskellige måder, så man stadigvæk har mulighed for at placere den, så den ligger godt i solen. Det her kit, det kommer jeg til at se meget mere til i de næste afsnit, der kommer, fordi vi skal ud på nogle ture, hvor der ikke lige er strøm i nærheden, og der har vi god brug for det her. Så vi glæder os til at vise jer meget mere om Goal Zero Nomad 7 og Guide 10. Tak fordi I så med.